Jeg optager det. Jeg tør simpelthen ikke kigge. Det er næsten helt med inventory det her. Oh my god. Kom nu. Drengerøv. Det er rigtig drengerøv det her. Kæmper os mod en rigtig drengerøv. Er det bare coinflip eller hvad? Ja. Ja. Kom nu. Han er fandme en god computer. Han er også en god computer. Den er nok bedre end din. Og min. Jeg er faktisk en lækker HP. Jeg er stolt af Ellie, du har en skolecomputer. enig. Kom nu. Hvad Kom fanden nu. er det igen? Kom nu. Må jeg godt grine, hvis du taber. Ja. Jeg er klar til at sige pis i hvert fald. Jeg er klar til at sige, jo man, hvorfor gjorde jeg det? Det her, jeg kommer virkelig til at fortryde det her. Jeg har tabt. Den er T, 100p, den er T. Hvad? Den er T, se den er T. Ja, I won. du vandt. Og du var da en cut coinflip. Hvad fuck sker der? Den loader lige, han har lagt skinsname, det kan du se op i toppen. Fuck, det er bare game. Det er bare fandme det er scam, det der. Det ender med, at det bliver scam. Mit hjerte, det dunker. Og jeg tror, du har tabt. Prøv, hvis du kigger på din, hvad nu det hedder, Nol versus ham der, så står det CT. Hvis hans navn. Han vandt Nol. Gå lige tilbage. Prøv at trykke på view. Tryk på view. Den er der ikke længere. Jo, der den kom lidt grønt op nu. Nå, du kan bare trykke på game history oppe i hjørnet. Game history. Rip. Så skulle du være der et eller andet sted. Rip. Randers! Fuck, nej! Gå ned game history, så du kan finde ham. Så gør jeg også all in på den her hjemmeside. Nå, prøv at stille bare, du kan gøre det der. Nå. Det er ikke grip inventory. Nej. Må jeg vist ikke få det med 10? Nej. Må jeg godt få det skart 20, som lige har savnet faktisk. Ved du hvad? Det er ikke sådan en pik. Jeg er ligeglad. Er du så fattig, at vi sidder og spørger om en, der lige har mistet alt? Ja, han fik den til mig. Han fik den af mig. Ja. Rigtig god, ja. Det var hans fødselsdagsgave. Og så beder du om den igen. About Skin Rush, det er faktisk en rimelig god hjemmeside. Det var, altså, udover at jeg bare tabte hele mit inventory til men fuck det. Det tror jeg også. Okay. Ej, hvor er det dumt, jeg gør det her, mand. Jeg kommer virkelig til at fortryde det. Prøv at gøre på CSGO Lotto, som du har med. Så har vi alle tre lort inventory. Jeg tror, jeg har det bedste. Jeg har ikke noget. Prøv lige at overveje, hvis nu jeg vandt den der. Jeg er bare... Nu har jeg accepteret på min telefon. 501! Accepteret? What the fuck? All in. Kims all in. Det gjorde jeg bare ikke. Kom nu, please. Yes! Du giver lige mig og Rally Skin. Næ. Nu går du all in igen. Fem sut med en røv, mand. Du kan tage et statue af Huntsman, han slår dig ud. Ja, totalt. Nu du kan få en Echo Vulcan. Well won. Jeg giver mig 8. Ej, vil du være 7, det er fint nok. Join this round, hvis Susan join selv. Okay, fedt. Kan jeg vide mig, hvem der vinder? Det værste er, at mister den der på det. Fordi hjemmesiden tager også noget. Yes, sådan! Mod ham igen. Ja. Og du vandt 2-0. Du vandt 2. Ja. Ja. Du kan starte med at få en Jaguar ud. Det kunne jeg. Jeg går all in, og så hvis du vinder, skal du få en flip knife.
Ja, det kan du sådan. Det kan du. Du kan få en flip knife. Ej, jeg tør fandme ikke. Jeg er bange for at tabe. Jeg prøver lige at join den her. Så går mit lock sikkert. Og det mod ham igen. Yes, jeg vandt igen. Nej, okay. Ja, okay, så nu har du lock, Nu har jeg lock igen. Jeg er klar. All in. Spørg Kasper all in. Gør det for Kasper Harding. Nu mister du sgu da bare dit lock, hvis du vinder på den. Hvor er det ham der... Nej, pis. Nu har du fået lock, nu har du fået lock. Nu skal du join hans game på 20-0. Du har sat i 10. All in. Skal jeg gøre det? All in. Ja, 0. Spiller du Fuck alligevel dig, man. Kom nu. Nej! Yes! Ja! Nej! Du kan næsten flip knife. Jeg kan få en kniv nu. Nej, du kan nej. Kan jeg ikke det? Jo. Det er sådan en skraldkniv så. Nej, så skal du... Den sidste, den billigste var 60. Nej. Nej, 55 der, tæt på. I don't give a fuck. Jeg kan stadigvæk få... Du får 60, kan du få shadow daggers ud. Shaka daggers ud. Shit. Hvor meget rette så ikke lige få... du kan næsten få en flip knife fra image ud. Lol, du kan få den. Du kan få en god knife. First DD-pad. Gør du det? En kniv. En kniv er en kniv, som man siger. Og du kan altid trade op. Vent lige og se om der er andre. Fuel injector. Ej, jeg der vil er Asimov. Så heller købe en beastret. Beastguard. Se dog, om der er billigere knives. Bare husk at få en side den er på. Ja. Men det bliver jo... Eller så gå all in. Hvis du all in, så er du sgu da... Så er du råd til Shaka daggers. Prøv at se om du kan... Jeg går ind med 10, fordi så hvis nu vinder den, så er det jo altid fint nok. Ja. Og så kan du købe Shaka daggers. Shaka daggers. Jakob daggers. Please, igen? Please, kom nu. Nej. Fuck dig, man. Du må have lavet profit navn der. Så klager du over ham. Det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg ikke. Kom nu. Nej, igen! Kom nu. Yes! Jeg tror det. Ja! Ja! Lol, køb noget. Lad være. Du mister det hele. Ikke mere gameplay. Okay, Du får shadow daggers. jeg stopper med det her. Yes, shadow daggers, man. Fuck. Shaka daggers. Fuck, man. Yes. Hvad for den side var den på? Det ved jeg ikke. Jeg ved bare, du har Shaka daggers. Oh my fucking god. Og du har mere, Nol. Du har mere. Du har set 10. De 10 dem kan du godt dele til mig, Rasmus. Kan du ikke? Hvorfor vil du så gerne have noget, din lille fattige dreng? Ja, bare fordi jeg er fattig. Yes. Jeg er så rigtig glad. Oh my fuck. Kan du få 2 ting til 5? Nej, hvor er jeg glad, mand. Jeg troede lige, jeg havde mistet hele mit inventory. Du har faktisk ingen profit. Der er sgu da profit. Fuck. Der, kom nu. Jeg tror faktisk, de har et godt flow. Ej, hvad for... jeg har så... Den har sikkert det der skraldnemtag. Prøv at se det sådan et. Hvad for en skraldnemtag har den? Prøv at kigge. Den har... Wow. The marshmallows. Det er et godt nametag. Det er godt nametag. Alle de gode ting på den hjemmeside er bare nametag. Det er marshmallows. Nå, du better du ikke med de 10 du har. Better du ikke med de 10 du har. Og så se om du kan komme højere op med det. Og jeg prøver at se en float. Gå ind til float. Profit for helvede da. Ja, vi kan også lige så godt logge ind i CS. Og se den. Vi kan jo ikke se, at han er fuld skærm for helvede. Jeg er klar. Jeg ser den selv. I'm gonna do it. Come on. Kom nu. Gør det for videoen. Nå, du better, hov. Jeg tror du... Better. Gør det for videoen. Gør det. Jeg lægger 10 øjeblikket, og så vinder jeg over dig. Kom nu. Du kunne da også bare joine hans game i stedet, hvis det var. Han har da nogle 5 games, så du kunne blive ved. Nå. Nol, du er inde i Fuck, de har et godt float. Yes! De har ingen ridser. Nol, jeg sagde det jo. Fuck dig, Ali. Nol, de har ingen ridser. Det har Shadow Daggers ikke. Ja. Fuck. Nej, hvor er jeg sur lige nu, mand. Ja. Orgasme der. Jeg snakker om. Kan man aldrig ikke få en redline hver? Hvorfor? Ja, vi skal med. Ej, jeg kan næsten begynde at græde nu. Yeah, mit liv det ender lykkeligt. Så giver du noget til... Du giver noget til mig, efter du fik... Okay, jeg tør simpelthen ikke games mere. Kan man aldrig ikke få en hyperbeast hver? Der er 2 hyperbeast lige dernede. Hold din kæft. Ja. Tak fordi I gad at se med. Vi ses i næste video. Hej.